Merci, monsieur le maire. Monsieur le maire, Mit navn er Sidi Badji, 68 år, født i Senegal. Jeg er så heldig, at jeg nu er blevet så gammel, at jeg har trukket stikket ud og er gået på pension. At man er gået på pension, det er jo en betegnelse, at man er pensionist. Men jeg hører ikke den gruppe af mennesker, som bare skal sidde og trille tommelfinger. Jeg har boet og arbejdet i Danmark i nu 43 år. Og i januar 2022 blev jeg valgt som borgmester i en kommune i det sydlige Senegal. Jeg er valgt i en kommune, som polariserer 34 landsbyer, og tilsammen er der omkring 71.000 indbyggere. Alene det med at komme herned og føre et valgkamp er i sig selv en oplevelse. Men at blive valgt, det er noget helt andet. Fordi selvom jeg vidste, at jeg nok skulle blive valgt, havde jeg ikke regnet med, at jeg ville kunne blive valgt med sådan en kæmpe maven. Vi var 4 kandidater, og de så mig ikke. De så mig ikke, fordi altså, jeg overrumplede dem alle sammen. Så på den måde er jeg den borgmester i Senegal, som har det højeste valgsejr i procent. For mit er på 85%. Ja,
Vi er så på vej til fodboldbanen. Som sagt, i dag det er jo borgmesterens pokalturnering, som afslutter i dag med finalen. Og derfor rumsterer det, som det går rundt omkring mig. Det er således, at der har været 16 hold, som har dystet for nogle tid siden. Og nu er der to hold tilbage, som så skal dyste finalen. Og det er jo første gang i den her kommune, at sådan nogle ting sker. Så der er et eufori rundt omkring. Jeg har været borgmester i snart et år. Og det første år har været meget svært. Selvfølgelig, man er nu valgt, og så åbner man kassen for at finde ud af, hvad er det, man er valgt til og for. Og først der går det op for en, hvad for en størrelse af ansvar man nu skal til at være førermand for. Jeg har så over til kommunen og kan se, at der er mange udfordringer. En af udfordringerne er jo, at kommunen har ikke nogen marked. Dem, der handler, det handler langs vejen. Det er en meget trafikeret vej. Det er vores nationale vej nummer 4, som starter i Dakar, hovedstaden, og hovedstaden i syd, som hedder Ziguinchor. La borne est quelque part ici. Mais sinon, c'est juste pour protocoller. Det vi er i gang med nu, det er det kommende marked. Det vil sige, at alt det her skal ryddes, således at man sætter byggeriet af det nye marked i gang. Jeg har det nuværende marked, hvor jeg frygter for en del konsekvenser relateret til affaldshåndteringen. Det er således, at man smider alt lige bagved. Det er blevet til losseplads. Det stinker. Når det regner, så udvikler det sig mange andre konsekvenser. Og som du kan se, altså nu står jeg selv i selve den sundhedsmæssige bombe. Og lige ved siden af, der sælger man altså madvarer. Og jeg er meget bekymret for, hvad det her kan
avle som sundhedsmæssige problemstillinger. Hein? Ça va? Bien. C'est ça, vous? Bien. Alvejali. Ja. Tanante. Altså, vi har forsøgt at fortælle til de her folk, der kommer en dag, hvor vi bliver nødt til at flytte dem til det marked, som kommunen selv kommer til at bygge inden længe. Men inden det så ud, som det ser ud i forhold til affald, der havde jeg aflokeret nogle penge, hvor det hele blev ryddet. Og nu, 3 dage efter, så kommer han igen, så har de gjort det samme ting. Der var jo en borgmester før mig, fra den nuværende regeringsparti. Fred være med den mand og hans hold. Men han har været borgmester i den her kommune i 22 år. Jeg overtager en kommune, hvor næsten intet er gjort. Jeg har landsbyer, hvor der er ingen elektricitet. Jeg har et ungdom, som skriger for støtte i forhold til deres aktiviteter. Men på papiret var der allokeret en del millioner til de poster. Jeg vil ikke nævne navnet, men jeg tror nok, det ligger under det, der hedder et korrupt system. Jeg står så, overraskende nok, med en gæld, som er på 36 millioner CFA, det er omkring 370.000 kroner. De blev engageret i slutningen af 2021. Det er jo et par måneder før valget, og derfor har jeg bestemt mig for at kunne grave, hvordan de penge er blevet frigivet, og hvor er de henne, hvor er de blevet brugt henne. De har købt nogle ting, men det der er, de har jo måske brugt en tiendedel af de 36 millioner, hvor de har købt skolebøger eller whatever. Men resten, det går i det hedder diverse. Og diverse vil være svært at spore. Man kan ikke i solnedgangen af et regime låne sig til 36 millioner. Og så undrer det mig, at man kan bruge 36 millioner i 2 måneder. Fordi det er jo det, der er. Senegal er jo en situation, hvor regeringen og dermed statslederen og dermed præsidenten, som så hedder Macky Sall, gerne vil overrumple landet igen for 3. gang, hvilket er mod vores forfatning. Ikke desto mindre har han foran ham vores formand, som er jo den eneste modstander, som er den, der måske i 24 bliver den nye præsident. Han har gjort alt for at sætte kæp i hjulet for den unge mand. Og derfor vil vi igen bakke op om vores formand, for ligesom at vise præsidenten, at han må hellere lade være.
has to stop! That has to stop! You're having a demand in the country and people are crying! It has to stop! Siribadi umbo, siribadi umbo, siribadi umbo, siribadi umbo, siribadi umbo, siribadi umbo. Atumama numbara, atumama numbara, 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 numbara. Nå, lige nu her, jeg er på besøg på en skole, hvis skæbne var lidt svært at tolke. I det skolen med 12 klasser og 3 børnehaveklasser. Der er en vej igennem skolen, hvor biler, cykler, motorcykler kører igennem skolen. Og det synes jeg var en farlig måde at køre en skole på. Hvorfor så jeg har valgt at lave en mur rundt om skolen for ligesom at skabe noget sikkerhed for børnene. Og jeg er her for ligesom at sige avancementet af det arbejde, vi nu er i gang med. Derfor. Det er også en skole, som har nyt godt af min forening, Grandiano Danmark, som har ligesom givet dem, søget dem med nye skolebord, skoleståle, hvor eleverne sidder en ved et bord, hvilket er jo en fornyelse. Førhen der ser de 3 til 4 ved et bord for at følge en undervisningstime. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 klasser, som har fået fornyet deres møblement. Og det er jo det, de har brug for. Mere af det. I hverdagen der dukker der nogle situationer, hvor det drejer sig om sult. Og sult er jo noget underligt noget. Man skal kende det for at forstå det. Og derfor hænder det ofte, at jeg, personen Sidi, sætter hånden i lommen og giver til mad for en familie. Fordi jeg kan jo ikke forklare finansforvalteren, hvorfor der mangler 50 kroner her. Så kan jeg ikke sige, dem har jeg taget og givet til en, der ikke har noget mad. Kan jeg tillade mig at tage fra kommunekassen og give vedkommende velvidende, at det hører ikke under de linjer, finanslinjerne, som giver mig bemyndighed til at gøre og give penge ud. Og det er lige der, jeg kan finde på at bruge mine egne penge. Fordi, som sagt, for at kunne hjælpe et menneske, skal du forstå mennesket.
Og når et menneske kommer og siger, at jeg er sulten, så skal du forstå, hvad sulten betyder. Og jeg har mærket, hvad sult er. Så derfor kan embedet være til tider lidt svært, når dagen er om, og man tænker retrospektivt på dagen. Der er en del følelse i det, ligesom der er en del tanker, som får igennem ens hoved. Velvidende i morgen også, er der en dag. Borgmesteren er ud og se på et område, som er omkring 719 hektar, som er beboet ulovligt. Og jeg er så målløs. Det er anarki. Folk har bygget, som det passer den. Der er ikke nogen, der har nogen papir på, at de ejer det stykke, hvor de har bygget. Og det er jo, det ligger uden for min territorielle administration. Og det er jo et problem, som jeg kan kun løse ved et samarbejde med staten. Selveste præsidenten skal ligesom dekretere, at de må godt bo her. Hvor er mamma? Jeg bliver nødt til at gå ind hos ham, der har bygget ind i kirkegården, og få en opsang med ham. Så spørger han, hvad han har tænkt sig, når nu han bor i en kirkegård. Altså, forestil dig, hvis nu vi er heldige, at vi skal ligesom lade dem bo, og så skal de lave nogle veje. Der er mange hus, som vi skal flytte. De 2 tvillingehus, de er så brede, og med 100% sikkerhed, hvis vi skal have nogle veje her, et af husene, eller det halve af de to huse, skal væk. Altså lige nu, de har hørt borgmesteren her, og i Landsted, der er en forlydende om, at mit visit har skabt angst, uroligheder i form af, at der er risiko for, at deres huse ryger. Og så kommer de løbende for at sige, at I bliver nødt til at tænke om, fordi det her, det er vores liv. Så siger jeg, ja, men altså, jeres liv har ingen lovlige steder. Så derfor, altså, jeg beklager, men der er grund til at være bange. For jeg kan ikke garantere noget som helst lige nu. Jeg får overrakt en høne, som jeg kan bruge til middag. Han avler høns, og derfor siger han, når borgmesteren kommer, så skal han have en høne. Det hører med i vores kultur. Når man besøger nogen, så får man en høne. Ligesom i Danmark giver man en flaske vin eller et eller andet. Men her man får en høne, og hvis man er helt på duberne, så får man en ged eller et får. Sådan er det.
Men altså, han avler kun høns, og derfor giver han en høn. Og det er jeg taknemmelig for middagen er garanteret. Så. Jeg er her ikke for i løbet af min 5 års periode at lave tingene om 100%. Men jeg vil bare være med til at starte noget. Kald det en bevægelse. Kald det en anden måde at tænke på. Kald det en anden måde at forvalte de ting, det vi alle sammen er en del af, på en måde, hvor at hver en af os kan få en del af kagen. Og jeg tror nok, at det er et spørgsmål om tid. Vi har i Afrika i det hele taget en ungdom, som er meget vågen, som er med på beatet, som har iPhone 16, som har Nokia 10, som har TikTok, som har YouTuber, og som har informationen nu. Man har det i sekunder i Senegal, i Danmark, i Paris, i New York, i China. Så på den måde tror vi på, at der er en ny generation, som vil nok ikke finde sig i at være second rank people.